set, der måske er en fugl. Der er en fugl. Børn, det er på tide at komme ind til samling. Skynd jer. Tove, har du set storken? Den er sørme flot. Ved I godt, det er den, der kommer med børn? Er det det? Ja. Nej. Skynd jer ind. Okay, bare. Må vi ikke lege lidt mere? Først i morgen. Sæt jer ned. Okay. Find plads. Ej, hvor er det hyggeligt. Sådan. Ja. En del af det at være i storebørnsgruppen, det er jo, at næste år, der skal I begynde i skole. Er der nogen af jer, der kan fortælle mig, hvad skole er? Ej, Tove, jeg vil ikke i skole. Jeg vil blive med dig. Hvordan kan det være? Fordi du er så sød. Det er du også. Men det at komme i skole, det er jo en del af livet. Er der nogen, der ved, hvad skolen er? Ja. Eller hvad man laver i skolen? Sofie? Men har frikvarter. Det er rigtigt. Har man ikke også madpakke med? Ja, den spiser man. Myndige frikvarterer. Så man kan blive stor og stærk. Ja, ligesom dig. Men må jeg godt komme og besøge jer her? Fordi jeg kommer til at savne jer, ved jeg bare. Det må du i hvert fald. Ja. For at, er der nogen af jer, der ved, at I skal være, når I er færdige med skolen? Jeg tror, jeg skal være sådan en, der laver veje. Er det fordi dine forældre gør det? Min bedstefar gør det. Okay, så du vil gerne være det, som nogen i din familie allerede er? Ja, det siger de bare, der er sjovt. Og så Okay. kan jeg komme i lære med min bedstefar, siger han. Okay. Nå, børn. Jeg vil gerne sige tak for i dag. Jeres forældre er her nu. Og så mødes vi i morgen ude i skoven kl. 8. Der har vi nemlig lavet en lille aktivitet, så I kan se, hvordan det er at gå i skole, og noget af det, man lærer, når man går i skole. Så vi skal på tur. Det skal vi nemlig. Og I skal huske madpakke. Okay. Vi ses. Anton og Alfred, kan I ikke komme ned på det træ? Om du vil se, at han har en god udsigt. Ja, og jeg kan godt forstå, I godt vil lege. Men kan I så skynde jer ned? Hvad er det, gør der, Sofie? Sofie, hun er desværre syg i dag. Jo. Jeg tror, alt det med skolen og fremtiden, det måske skræmte hende lidt. Nå, jeg synes, det var rigtig spændende. Det er jeg glad for at høre. Det, I ser foran jer, drenge, det er det, der hedder en sansesnor. Og når I følger den, så møder I bogstaver og tal. I prøver at tage hinanden i hånden og følge snoren. Nej, jeg gider ikke holde ham i hånden. Okay. I kan også bare gå ved siden af hinanden. Det er også helt okay. Og Anton, kan du se det et A? Ved I godt det? Hvad er et A? Anton, for fanden. Det er det, vi starter med. A, en bogstav. Det er jo det første bogstav i alfabetet, drenge. Det er i hvert fald noget af det, I skal lære i 0. klasse. Samt måske at løbe. Kan I så løbe hen og se, hvad I møder næst? Og op på små. Og der er... Bogstav eller et tal? Jeg tror måske, det er et tal. Hvor er du dygtig, Anton. Hvad er det for et tal? Et total. Hvad siger du, Albert? Femtal. Ja, tæt på. Det første tal i talrækken. Det første, man bliver, når man har fødselsdag. Et år. Det er nemlig rigtigt. Det er vores lille søster, nemlig. Er det rigtigt? Ja. Nej, hvad hedder hun? Alvilda. Okay. Nå, dreng, kan I fortsætte på talrækken? Ej, det er bare så sjovt, må ikke lige have en lege lidt selv. Det må jeg godt. Jamen, så kravler du taget igen. I skulle blive og kigge på tallene, drenge. Jamen, det er fordi, så måske kommer der en fugl herovre, som vi skal hilse på. Ej, der er fuglen. Den er meget så flot. Jeg har fået bogstaver, tror den starter med alt for. Jeg ved sgu ikke helt. Måske noget fugl. F-agtigt.